sagtens. Hej bloggen! Så... Hej alle sammen. Selma og mig, Dag. Vi skal lave en challenge. Ja. Chubby Bunny. Yay! Og til alle jer, der ikke er klar over, hvad det er, så gælder det om at se, hvor mange skumfiduser vi hver især kan have i munden, og samtidig sige Chubby Bunny. Sætningen Chubby Bunny skal siges for hver skumfidus, man tager ind i munden, og så gør man bare det, indtil man ikke kan mere, og vi kommer til at være de klammeste dyr, I nogensinde har set. Så in case of emergency, så har vi den her rigtig smukke Veomoda-pose, købt i dag i Veomoda, så vi kan... Altså, der var indhold i den, da vi købte. Vi betalte ikke for posen. Nej, nu er den helt tom. Okay. Og den har vi så lige taget med, bare lige sådan in case, at alting bliver virkelig ulækkert. Så kan vi bare spytte alt det der ud. Let's get going! Yeah! Kan du finde ud af at åbne den? Jeg kan godt! Nå, okay. I did it! Ja! Fuck ja! Okay. Gør vi det samtidig eller hvad? Ja. Okay. 1, 2, 3. Oh yeah. Okay. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Okay. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 3. De er jo ikke store, dem her. Chubby Bunny. Ja! Aha. Chubby Bunny. Chubby Bunny. 5. Så er det dårligt. Fuck, hvor var det fæsent. Let's do this. Fuck er det for nogle marshmallow? Kan vi ikke bare sige en halv eller for en? Fordi det er sådan... Vi går ned og henter mini marshmallows. Min rekord er 125. Okay, vi prøver forfra. Forfra. Jeg havde hår på. Okay. 3, 2, 1. Oh yeah. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Yum, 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 yum. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Fuck, jeg må lige sådan lige være på flodhest eller sådan noget. Hamster. Vi kan lege boxy nu. En boxy, you see? Okay. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Det var 3, var det? Jo. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Okay, det her, det kan jeg ikke, kan jeg mærke. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Skumfidusbjerg. Hvad hvis jeg havde tænkt mig at spise dem der? Fuck nu. Men er det der nummer 8? Ja, det var også min nummer 8. Okay, det er bedre end 5. Prøv at se mine fingre. Ej, har vi ikke en flaske vand eller sådan noget? Skal vi have en skumfidus?
forkæle os selv med hende, at vi rent faktisk får lov til at spise. Lad mig støve i munden. Og håndklædet. Au. Kæft, hvor langt I bliver spist skumfiduser. Jamen, jeg kan ikke lide at spise det med et stykke. Jeg synes, det er for klamt, efter jeg har lavet Chubby Bunny Challenge. Find Holger. What? Find Holger. Jeg er mega skuffet over mig selv. Det kan jeg lige så godt sige. Jeg plejer at kunne få 12 i munden. Er det så dem her? Nej. De her suger åbenbart vand, tror jeg. Woo! Hvis der er nogen, der har yderligere forslag til challenges eller andet mærkeligt, vi kan foretage os til jeres morskab, så skriv det endelig i kommentarerne dernede. Og så husk at klikke på like-knappen, hvis I kan lide den her video, hvor vi sidder og kaster Like-hunter! It makes me feel so precious. I ses, venner. Der. Jo. Det er ikke bare det. I guess so.